Halløj og velkommen til. I dag der spiller vi simpelthen det her nye game mode, der er kommet. Air Royale. Og det er sådan, at man har fly, og man skal nakke hinanden. Og så hver fly har 3 liv, og ja, det giver mig sig selv, når man først kommer i gang med det. Jeg starter gamet, eller starter videoen med at spille noget solo. Det var så bare lige et enkelt game, for jeg tænkte, jeg skulle lige se, hvad det var. Og det kunne ikke være så svært. Men jo, det er faktisk rigtig svært, hvis man ikke har en makker. Så jeg fik heldigvis en makker senere. Gamet efter, hvor Saki her med. Og så, ja, øster vi et par wins deri. Det er faktisk, det er en ret nem måde at boost på, ligesom det der getaway. Også fra det her, det er nem måde at høst, hvad hedder sådan noget, HD, hvis man vil det. Fordi man kan få så mange kills, og man respawner, og man, ja, jeg ved det ikke. Jeg forstår ikke, at det tæller på KD og wins og sådan ting, sådan game mode som det her. Men det gør det åbenbart. Men det er jo deres fejl. Men før videoen går i gang, uden kønne ind i itemshoppen, så ikke bane med dejlig. Jeg må ikke bande, så jeg skulle lige sige noget andet. Bande med det også. Jeg vil ikke være i gang i. Men brug koden kønne, så er I dejlig. Og abonner også gerne, hvis I ikke allerede gør det. Og eventuelt like videoen. Det vil jeg også have pris på. Men ja, lad os komme i gang. Jeg skal ikke snakke mere. I prøver det her game mode i solo. Fordi der er rigtig nogen på, der gider svare. så må jeg prøve det solo. Hvor svært kan det være? Jeg skal lige prøve at se, hvad det er for noget. Nu prøver vi. Jeg tager pilotaffættet på. Og en faldskærm. Det er bare klar. Okay, så man spawner bare i et fly. Og så har man... Sådan. Okay. Flyet har noget med HP end det normale. Okay, kan man så se på kortet, hvor der er airdrops. Og det er der. Okay. Og jeg skal boost på... Jeg skal ændre mine knapper, kan jeg godt mærke. Kan man bare flyve ind i dem? Og de dropper til jorden. Jeg skal lige gøre noget. Ikke styrt. Sådan der. Okay. Så er jeg klar. Fly. Kan det er airdrop her? Eller hvad det er? Kiste. Au. Okay. Og så fik man det oncoming våben. Okay. Wait a minute. Hvad er det? Vent lidt. Hvad er det? Det forstår jeg ikke. Okay, de har spillet mere end mig. Hvad skal man? Shoot. Åh, okay, så er jeg forstået der. Okay. Ja, okay, du vil godt have fået det her. Okay, det er rigtig højt det her. Okay, vi går lige for lidt nogle af de her adder op her, fordi at det lade være. Faktisk en kæmpe fordel at være to. Au. Jeg er alene, drenge. Au. Jeg ved ikke om det er bedre våben, det er det. What the hook? Okay, hvad er det her for noget så? Ah, okay, så det giver liv. Okay, så skal jeg få en grå og en guld også. Og en grå. Okay, så mangler jeg lige en guld. Kan jeg flot få den her over? Ouch, det gør ondt det her. Så får vi sådan nogle der. Ja, det er lige meget, jeg dør. Okay, så rammer han mig så med den der. Okay, det er faktisk svært det her. Og det larmer af helvede. Måske lidt banner, men det er da virkelig slemt. Okay, nice! Okay, så er det bare laserstråler. Pjom. Okay, den rammer ikke så godt på afstand. Okay, det skader 200 pr. Okay. Voldsomt. Sæt den ild. Ouch. Drenge. Jeg dør nu. Nej. Nå, vent, jeg har liv mere. Ej, jeg er død. Okay, det er svært det her, mand. Okay. Hvordan er det, jeg kæler med min hund? Det tror jeg kun, at det er... altså, jeg kan kæle med din hund.
skal holde nallerne væk. Den eneste grund til, at jeg sidder den her på, det var ellers, at jeg kan med den. Jeg tror, hvis jeg også, at hvis jeg, hvordan er jeg skifter sæde? Sådan der, kan jeg kæle med din? Nej, det kan jeg ikke. Nej, nej. Ja, jeg skulle lige tjekke jo. Vi flyver herover. Altså, kontrollen er helt mærkelig, fordi det bare er noget andet, man skal booste på. Ja, jeg har vinder ændret det, sådan jeg booster på shift. Nå, også bare. De kommer efter os, kører. Ja, jeg prøver at, hvordan er man laver de der rulle. Det er sådan her. Whee! Du er ligget. Okay. I får et blåt våben. Er det... Får du også blåt? Du fik også blåt våben, ikke? Jo. Godt nok. Og så har jeg det skud. Okay. Fordi det mangler man. Ja, jeg skal bruge noget liv. Ja. Okay, en burst, den er jo skrald. Jeg dør snart. Shit. Hold kæft, den burst, den er dog. Det kan give mig en skar i den her, det kunne være rigtig lækkert. En minigun? Ja, au, kan du. Og vi fælles samme våben. De er rigtig gode, de der, man får ved legendary drop i våben. Ja, ja. Det er bare 200 damage til den laserstråle der. Ja, den skader rigtig godt. Ej, en minigun mere. Jeg fik en af dem. Sådan. Skal den lige gå? Der er fly. Jeg fik dem begge to. Der er ild i deres fly, er det, jeg prøver at sige. Ja, jeg fik dem begge to. Så de mistede et liv der. Okay, minigun, det er, okay. Minigun, det er klart the way. Ja, jeg har sygt noget vind. Så det er godt, at du skal være klar til at hoppe ind. Ja. Okay, det her i squat, det ville jo være voldsygt. Så er bare en bliver på flyet, og så er der bare to, der bare konstant hopper ned og nakker folk. Der kommer liv mere mod øst. Der er en flyer ud. Okay, der er også der er nogen bag os. Ja, skyder på dem der. Ja, jeg flykker ham på vingen. Og reload, recharge. Så er den skørt. Det er bare fik killer. Nice. Jeg kan lige noget tage et våben, ja. Ja, en skar måske kunne være meget lækker. Okay, det går rigtig hurtigt med det her. Jeg har allerede givet 2.000 damage med minigun. Ja, det var vist lidt damage. Hey, easy kill. Let's go. Hvor mange starter er det egentlig i sådan en game her? Er det 30? Det er meget random. Okay. Er det noget nemmere, når man er to? Oh shit. Ja. Jeg kan ikke finde ud af, at man er langsommere, når man er is. Jo, der er man. Er meget langsom. Okay, jeg kan næsten ikke nok. Har du is på? Åh, oh, shit. Det er svært at se nogle gange, når man drejer skarpt. Så kan jeg ikke se, hvor jeg skyder hen. Shit. Vi har ikke meget liv. Nope. Jeg tror, vi dør der. Shit. Der er en lige for lysen af os. Okay, han skyder ikke efter os. Ja, vi har de andre her. Jeg er ret sikker på, at man får liv, hvis der er nakket for det. Det kan faktisk godt være. Men flyveren får vel ikke liv af det? Jo, det tror jeg. Er den det? Jeg ramte is. Der. Hvorfor er det, jeg ikke får nogen kills, altså? Der er folk, der nakker min fly. Jeg har fået sådan en is væk. Okay, storm. Storm kommer. Ah! Okay, man skal virkelig være her. Der er lige op. Ja. Ned for helvede, der er en skade. Men det er jo et bjerg i vejen. Vi kan ikke komme ned. Kører hen til oh my god. Jamen, det er jo... Jeg kommer... Vi flyver lige under ham her. Det er fordi, det er jo vulkanen. Ja, har du fået en anden vej, havde vi ikke taget noget skade. Oh shit, okay. Jeg er en dårlig chauffør. Vi kommer ned her, bare roligt. Alt under kontrol. Den tager ikke så meget skade af det. Jeg har kun to lyser bag. I er blevet ramt af is. Ja, vi har blevet ikke ud. Og et fly tilbage. Og absolutely. I vil have isen. Må det ikke. Skaldet. Kanelen hopper rundt. Der er det minigun action. Jeg kan ikke se noget forsvind. Vi er absolutely in this. Shit. Den har ikke meget liv nu. Men hvorfor er der så meget kulere? Jeg ved det ikke. Ej, nu burde dø nu. Hvordan har de stadig liv? Jeg forstår det heller ikke helt. Sådan! Laser! Air Royale! Okay, det er faktisk en fed sådan, endscreen. Nice! Fik du... Vi skal have fundet din minigun. Der er lidt sådan, der er helt derude. Ja, men det er kun burst. Okay. De rammer ikke så godt på dem der. Så er de i en bedre position, Kønne. Ja, men jeg prøver sådan at... Okay, han ramte mig lige i hovedet med den der. Ned i jorden. Jeg tror sådan, at han var babe. Ja. Jeg tror, de døde af deres fly. Fordi de prøvede begge at hoppe af. Jeg tror det... Jeg fik killet. Jeg tror, det er meningen, at det er bare den ene, der hopper af. For det er en god idé, når man bare flyver sådan helt lige og hopper... Altså, går på den ene side, og så skyder min minigun også.
i visse situationer, men det der bare sker mange gange, det er, at den flyet bare begynder at skrive. Ja, yeah, true. Ja, man skal være opmærksom på, at den flyet er bare. Får den, og jeg har den dårlige våben. Det er ikke det. Der. Jeg kan... bare ikke, det der skal ikke bag os. Vil du ovenover dem og hoppe ned på dem? Det kan vi godt prøve, men jeg har bare ikke rigtig noget at komme på med noget. Nej, det er selvfølgelig rigtigt. Giv mig liv, giv mig liv, giv mig liv. Thank you. Og det her liv også, det kunne være rigtig lækkert. Kæmpe is. Okay, nice. Vi har fuldt HP igen. Meget HP får man egentlig. Jeg er 1 til flyet. Tror du 1000? Åh, okay, kan jeg 1000? Ja, okay. Og jeg er fuldt skud til minigun. Kan den komme lige altid bag jeres kønne? Jeg ved det ikke. Oh shit. Jeg tror, de døde der. Fucking recharge. Ja. Ja, lige røven på. Okay, jeg får lige at dreje lidt rundt. Ja, vi dør der. Fuck! Okay, vi har 2 liv tilbage, og de andre har 3 i alt. De... Søder ind på vingen. Søder der. 2 fly tilbage. Vi skal have noget liv, hvis jeg kan finde det. Recharge. Han har også en minigun, ham der. Han døde. Og... nej. Det er ikke meget HP, det er ikke meget HP. Det er ikke meget HP. Sådan. Det er dødt. Der er 1 fly tilbage. Det er lige bag ved os. Ja. Hvis den gider, hallo, fly, kunne du lige gider flyve? Det var rigtig lækkert. Sådan. De har de der træls bomber der. Oh, ja. Shit. Og der er ikke noget liv nogen steder. Oh my god, det bliver lækkert. Ja, det gør jeg også. Der er ikke noget liv nogen steder. Nej, men der er flyer intet liv. Okay, jeg er død. Oh, du død. Oh my god. Jeg prøver at blive der. Ja. Yep. Skal jeg få lidt liv imens? Nej, man kan sgu ikke rigtig fange folk i det her. Okay, vi skal tættere på. Au, vi dør. Nej, gør vi. 2 HP, nej, hvor liv lige... 5 meter foran os. Det er blevet pustet der, ikke kønne? Mhm. Vi skal ikke flyve ind i midten med. Nej, det finder jeg. Han er en af liv, ham der, han døde. Snip. Skal nok døde os. Han døde, han døde piloten også. Det er en døde der. De døde begge to, det var det ikke? Jo. Han kunne vinge og døde. Okay, han ramte mig. Du skal tage flyet. Jeg bliver laser. Jeg fik en. Nice. Jeg skød en af de der grønne rockets, så ramte jeg ham. Jeg fik ham. Ja, og... Han er intet det fly der. Du kan læse det. Come on, Connor. Der er 200 liv. Men vi har ramt en del med min øjne. Du bliver laser, bliver laser, bliver laser. Ja, jeg er død. Hvad snakker man? Åh, en stig imod ja. Ja. Den var god. Men vi har bare ingen... Ja, vi mangler liv, og vi mangler bedre våben, og... Ej, ja. Ja. Det har faktisk været ufattigt, det loot. Ja, der er en blå her, så må man lige tage lidt zone damage. Okay, hvorfor er det så dårligt loot? Den lille der. Kom ikke på midten. Jeg skal... Ja. Hvor kom væk? Var der ikke noget liv eller noget? Fuck, jeg tror vi mister et liv meget snart. Ja, vi er der ind i vores fly. Vi skal aldrig ind i midten, kønne. Nej, men jeg tror... mindre der virkelig er noget, der er liv lige der. Det skal vi have. Hvordan? Ja, okay. Jeg prøver ikke at skyde på nogen, så de skyder på mig. I får det, gør det. Nej, kom on. Fuck! Ej, okay, op. Den der var der også liv. Men, ej! Fuck! Ja, så er det den der, det jeg fik før dem. Det er en minigun. Det er en minigun, ja, fuck. Vi har også en minigun. Nå, for fan, okay. Ja. Okay, så er du bare chauffør i et halv minut, og så får du bare en minigun, når vi ikke andre ikke gør. Eller jeg ikke gør. Absolutely in this. Der er en, der er hvid. Han er hvid på bænken. Han tager bare ud i stormen. Ja. Giv mig lidt minigun. Vi døde væk, jo. Let's go. Han er hvid, ham på bænken. Han har 1-2 HP eller sådan noget på vingen. Han er død der, eller på vingen. Så er det bare for at flyve tilbage. Han får den igen, jeg prøver at skrive med på chaufføren. Jeg skal bare gå til at flyde. Ja, jeg prøver. Ja, jeg er ikke med liv. Nice. Eller nej, jeg tager dem foran. Han er ikke med at skjolde ham på vingen. Han bugger altså, det er ham igen. Han er død på vingen. Jeg læser deres fly. Han, ja, okay. Bare frem med minigunnen, hvis det er. Yes.
Ja, ja, ja. Giv godt. Giv godt. Det er Jens Fuchs, det der. Jens Apse, Luke, ja, han er træls, ham. Ja, ham på vingen, han er low igen. Åh, oh, han dør der. Bare flyder død. Boom. Ui, jeg har 6 HP. Han er ikke mest kørt ham på vingen. Han er 60 HP eller sådan noget. Hov, hvor fanden forkert unge. Ja, han er død. Han er død. Nice. Fly, som så. Ja, kan du bare læse os? Let's go. Stadig 6 HP. 6 HP er en drøm. Oj, one shot. Så tager vi det fly herhen. Hvordan er jeg ikke død endnu? Det forstår jeg ikke helt. Masser af liv med. Jeg shotter en på 8 og deres. Ja, vi tager bare det her. Ja, jeg har med ham. Ja. Minigun. Han er ikke mere liv. Ham på vingen. Han er død. Og det er flyet også. Jeg tror, er det kun det her liv? Nej, ja, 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 to fly. Okay, jeg er der, men jeg havde også ikke meget liv. Jeg rammer ham en del. Jeg stikker af, I er ikke meget liv, tror jeg. Kom tilbage til os. Vi vil bare gerne slås. Åh, oh, den løber fandt. Okay. Der, de døde den ene. Nå, du tager de andre her der foran os. Han er lidt okay, de er kæmpe læser. Begge to. Ja, vores fyr er intet HP. Det dør nok. Åh, oh, shit. Jeg har liv med. Og det er den sidste. De har kun ét liv. Ja, så og det er en mod en. Ja, ja. Og de står begge på vingen. Ja, ja. Oh shit. Kom nu, Connor! Ja, men de jeg har ikke meget liv. Ja, jeg skal lige have lidt liv der. Jeg skal døde. Nu skal liv. Oh my god. Oh shit. Liv lige foran. Nice. Uff. Det var slow close, det der. I sagde, det er sgu meningsstrategien, det der. Okay, nu skal jeg flyve igen. Det var ved at gå helt galt. Ja, ja, flyve. Okay, de skal ikke om bag os, fordi de har laser. Den ene døde der. Vi har endte liv tilbage. Der er is på nu. Kæmpe laser. Kom igen, mate. Okay, de har den. Godt. Så er der en, der solo. Ah! Nej, han hopper ud. Han svæver. Later, mate. Hey! Okay, du er klart den bedste chauffør. Eller pilot. Hvad fanden har du så svært, hvis du skulle bare om bag dem jo? Det var det, jeg prøvede på. Daily igen. Jeg rammer skjolden, jeg tror, den er lige under os. Sådan er en mini. Kommer der ikke mere. Kom nu for skjold igen. Vi lød der. Let's go. Men der er is på vores. Ja, der er is på vores. Åh, der er fly. Ja, det er lidt heldigt der. Hvad helvede er der kunne? Jamen, der er jo is på. Jeg kan ikke styre den. Vi finder noget liv. Og så var der et hus, som jeg synkede ned i helt uheldigt. Gør ind, og vi lige det hele, bare for at være træls. Ja, der er ikke nogen andre, så skal vi jo lige en ting. Kom nu sammen, det er egentlig liv, vi lavede fly der. Det er næsten død. Ikke se noget. Se det ud. Nice. Bare easy. Nap, der skal føre. Ja, så tager vi det stille og roligt. Der kan han jo ikke komme væk, når der er, vi fanger ham i et jerngreb der. Ja, jeg tror bare, at jeg skal føre i stedet for. Åh, shit, hvor er det derfra? Og der. Lige under os. Men den tyder ham på bagpå. Ja, jeg går lige bagpå. Ja. Ham som en død, ham på vingen. Men der dør den. Nej, det dør der. Intet liv. Åh, oh, fuck, de er nu reddet. Intet liv. Big charge. Hvordan har det ikke dødt endnu, det der? Sådan. Later, bitches. Okay, et fly tilbage. Hvor er det henne? Det er over syd. Okay. Oh shit, what? Han ramte ham med en rocket. Det, intet HP i det der, tror jeg. Okay. Så læser jeg det bare. Jeg synes også, det er sådan noget, der var helt low. Ey! Oh, no. Nu går det stille og roligt fremad. Nå, der er teknikken. Kan I lige lave den her? Ey! Vi skal så ud, hva'? Vent, er det en mini? Jeg ramte 400, 600, 800. He did, Andreas. Åh, det er død der. Nøj. Ej, de skader sig ret meget, de her. Ja, det er en kæmpe laser, den der. Men prøv at tænke, hvis plane stadig var med, at de havde så meget liv her i et normalt game. Fuck, det ville være cancer. Yep. I liv med... Ja, okay, det ville bare torden igennem alt. Ja. Later til lyde. Lige lidt liv. Hvad er din minigun? Jeg skulle ikke undre mig, at de kommer tilbage på et tidspunkt.
Hvad skal de nerfes en del, hvis det er? Der er liv, det bæres. Okay. Okay, der var 3. Perfekt, at vi lige skal have noget liv. De er begge to på... det styrter, de styrter! Ja, de styrter. Det er data mate, det der. Yep. Kom igen, drenge. De så ingenting. Okay. Det er julemanden og festen. Åh, shit. Hvordan blev begge to hoppet af før? Intet liv på julemanden. Nice. Julemanden død. Jeg tror også, jeg headshotted festen før. Nej, det er ikke meget liv, det der. Kæmpe laser. Boom. Oi, KS. Der er lilla. Nej, det blev taget. Der er også, der er liv hernede også. Ja, det er super væk. Ja, der skal væk. Åh, det er lige bare sådan. Fuck. Åh, ja, shit. De ramte også en bomber. Tjæt. Skud af det, jeg kører. Ja. Der er nogen med ild. Skal jeg have noget liv? Noget liv. Hvor er der liv? Der er liv herovre. Får vi fat i det? Vi skal væk. Kør der, du. Ja. Vi er ved med at flyve ind i dem alle sammen. Jeg prøver sådan at komme om bag dem, så de ikke ser os. Åh, shit. Nå, det er 3. Ej, det er lidt unlucky. Det er det sgu da. Hvem fanden har også plantet det træ lige der? Han er low. Kommer ikke lige bag os igen. Ja, men jeg prøver bare simpelthen på det her minigun. Ja. Minigun, kæm i. Ja, der er 3 fly lige bag os. Og man kan komme væk der. Lige bag os. Han er low. Jeg kan ikke se noget som helst. Nej, jeg prøver bare at komme væk nu. Han døde ham på vingen. Det der. Oh, he back. Oh, he laser, he dead. Oh, og he dead. Det lå. Det blev der. Oh, nice. He dead. MBIs. Det var en YouTuber. Oh, shit. Oh, hi, YouTube. Halløj. Oh, shit. Oh, later, mate. Og vi er iset. Åh, oh, fuck. Fuck. Flyv for helvede, der flyv. Åh, oh, du brændte ene. Okay, nice. Og okay, noget et skud ind. Ja, jeg tror også, jeg satte ind til den foran os. Ah, ramte ham på vingen en gang. Headshot, han har ikke nær skjort ham på vingen. Ja, vi skal ikke bag os, fordi jeg er sådan det sådan der. Han er egentlig lige ham på vingen. Ja, nu er det lige at få op her. Ja. Det er ikke ham på vingen, kan du blive død, Kajs? Han døde. Åh, det var den sidste! Nå, den sidste. Let's go! What the fuck? Kæmpe yeet! Og 3, 2, 1. Der!